Vi er alle sammen vokset op med Bachs orkestersuiter som værende orkestermusik. Altså et mange violiner, mange medvirkende osv. Men specielt inden for de sidste 10, 15, 20 år har musikforskningen faktisk fundet frem til eller fremlagt ganske mange, om ikke beviser så i hvert fald, antydninger af, at det vi traditionelt kalder orkestermusik, måske var tænkt til meget mindre udførelsesapparater, end vi er vant til at høre. Og det er specielt ekstremt her i den tredje orkestersuite, som vi også spiller i, hvad vi kunne kalde en formodet original version. Vi er jo vant til, den er for strygere, men den er også med obor, og den er med trompeter og pauker. I den her version spiller vi den kun for strygere, og vi spiller den ovenikøbet med færre strygere, end man ofte ville have gjort. Jeg har altid synes, at det var interessant at tage velkendt musik og prøve at se, om der er nogle grunde til eventuelt at gøre det på en lidt anden måde. Og det er der i hvert fald her. Så hvad man vil få at høre, er forhåbentlig en slankere, mere gennemsigtig version. Hver enkelt af strygestemmerne bliver langt vigtigere. Og der er måske ovenikøbet sågar passager, som vi behandler som en violinkoncert med en violinsolist mod et ensemble, fordi formen af stykket og hele sådan teksturen i det meget klart peger i den retning. Det er svært, fordi for Bach er tonearter et meget vigtigt karaktersignal. Og der er to suiter i D-dur, nemlig nummer 3 og nummer 4. Og på overfladen minder de meget om hinanden. Jeg synes, at den tredje suite er, den har mindre humor. I den fjerde suite er der satser, som simpelthen er skæg og ballade. Gavotten, jom, bam, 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 som helt klart skal spilles med et betragteligt smil. Og for eksempel en sats, som vi finder i den sidste satsen af den tredje suite, nemlig chicken. Er sådan lidt mere nede på jorden, der er mere sand på gulvet. Det er måske en anelse simplere og en lille smule mere rustikt. Men når det er sagt, så kan jeg også øjeblikkeligt komme på en masse undtagelser fra den regel. Fordi for eksempel polyfonien i den berømte ære er noget af det mest raffinerede, som Bach nogensinde skrev. Et mirakel af subtilitet og elegance. Der er mange forskellige aspekter af æren, som gør den til for mig noget helt, helt, helt specielt. Men hvis vi ser på den rent teknisk, så jeg mener, vi har en. Vi har en walking bass, som kunne stamme fra en hvilken som helst Corelli-sonate. Men allerede her. Allerede den måde, Bach harmoniserer det på, det er ikke hver dag, at Corelli ville have gået i den retning. I hear a lot of silences. I'm hearing bom, bom, bing, bom. Never stop the sound. Yong, bing, bom, bom. Han skriver forsieringerne ud. Han specificerer, hvordan den her arieagtige melodik skal udsmykkes. Og også.
Händel ville have skrevet. Og overladt de udsmykninger til den spillende i samtidig. Jeg tror ikke, musikken havde lyttet anderledes. Men graden af detaljerigdom er meget, meget høj her. Og så hvad der foregår i mellemstemmerne, i anden violin og bratsch, er for mig det mest raffinerede. Fordi i stedet for, ja, han starter med bare at skrive lange toner, men han går hurtigt over i... Et obligat akkompagnement, som næsten kunne være en form for udskrevet generalbas. Og meget af det, som foregår i mellemstemmerne, lyder lidt som noget, han en anden dag ville have improviseret i en højre hånd, mens en violinist eller en fløjtenist havde spillet melodistemmen. Så vi har udskrevne ornamenter, vi har realiseret, udført generalbas, og så har vi den her helt specielle skønhed, som ikke bare er smuk, for det er jo ikke bare smukt. Det er også vemodigt. For mig er det kunne beskrive en form for skønhed, som vi måske ikke rigtig finder længere, som er forsvundet. Og for mig er der også altså et andet ord, jeg kunne bruge til at beskrive karakteren her. Det er nostalgisk på en måde. Det søger efter noget, som ikke er af denne verden. Og dermed bliver det utrolig bevægende i næsten hvilken som helst interpretation. Tjararin.